Det er den der stemning, den der med, hvad er det, der sker, når folk får et sommerhus? De bliver alkoholikere. Hold kæft, hvor er det vildt! Der sidder folk her rygeren på her. Der er rigtig rygerenstemning. Jeg er ikke specielt overrasket over, at vi har fået gode anmeldelser med det her. Fordi det er så fucking godt.